Paradis på Godsbanen i Aarhus er en af de mange danseforestillinger, man kan se i løbet af dansens dage, som finder sted fra i dag til og med lørdag. Og der kommer til at ske noget på Ares, der kommer til at ske noget på Musikhuset. Vi har en stor scene nede på Lille Torv. Der kommer til at ske noget nede i Domkirken. På gader og stræder og rundt omkring i byen. Kunstnerne Andreas Constantino og Noelia Mora inviterer publikum til en verden fyldt af mysterium, vanvid og magi. Og publikum bevæger sig sammen med kunstnerne rundt til de forskellige rum i Godsbanen. Og det er mig personligt også, hvad man vil opleve. Det kommer om på, hvem man vælger at følge med, fordi de sker så mange forskellige ting. Dansens dage byder også på mange andre former for dans, og der bliver mulighed for selv at svinge benene. Hvis man gerne vil ud og opleve en masse dans, så sker der en masse ting hovedsageligt nede på Lille Torv, hvor man kan ned og prøve en masse forskellige dansearter. Paradis kan opleves torsdag, fredag og lørdag fra 21 til 23 på Godsbanen i Aarhus, men overalt i Østjylland vil der være masser af dansearrangementer fra den 29. april til 1. maj.